En af de centrale ting i naturvidenskab, det er at kategorisere ting. Og jeg ved at samle sådan cirka 20 forskellige ting i naturen. Og det man kan gøre, det er, at man så kigger på, hvordan de kan kategoriseres. En simpel, men så alligevel ikke så simpel ting, det er, at man kan dele op i levende og ikke levende ting. Altså, der er måske nogle ting, vi ikke er i tvivl om. Ikke er levende, nemlig en kapsel og et krus her. Men hvad med barken? Hvad med grenen, der er faldet ned her? Hvad med stenene? Stenene er vi nok ikke i tvivl om, og børn heller ikke i tvivl om, at de ikke er levende. Men der kan være nogle ting, hvor man kan sige, de stammer fra noget levende. Er det så stadig levende, når det falder fra? Hvad med en plante, når vi har plukket den? Er den levende, eller er den ikke levende? Så det kan give anledning til rigtig meget god snak. Man kan selvfølgelig også dele op i riger, så vi har planteriget, og så har vi dyreriget, og så har vi nogle ting, der bare ikke hører til i naturen. Så man kan sortere og kategorisere på rigtig mange forskellige måder. Man kan lade eleverne gøre det selv, eller man kan give nogle kategorier, som de skal sortere tingene i. Så sådan en lille, simpel undersøgelse, den kan give anledning til rigtig meget snak og meget læring.